Mm. Hej alle sammen. I dag der vil jeg lave en video til min blog. Ja, og det vil jeg lave sammen med lillebror Rasmus i dag, fordi jeg tænkte, kan jeg ikke prøve med en video, hvor jeg får sat mit hår af en anden, så I også kan se, hvordan det er, når jeg får sat hår af en anden. Men inden vi begynder helt, så vil jeg sige to ting faktisk. Den ene ting er, at like og kommentere nedenunder, når det er videoen er færdig. Og sige hvad jeg synes om den, og sige om I har nogle idéer til hvad jeg skal lave. Ja, det var sådan set den ene ting jeg ville sige. Og den anden ting er, inden han kommer ind, så vil jeg sige hvad for nogle ting vi kommer til at bruge. Lige foreløbig der er det faktisk to ting bare vi skal bruge. Fordi det er meget nemt. Hvis du skal i skole, så gider det ikke være, at du lige gider, og måske det kan være, at du kan sætte meget tid om morgenen. Så er en nem løsning bare tage en elastik. Men i den her tilfælde, der har jeg taget en, hvad skal vi kalde den, den der du sætter over hosen her. Viser vi den lige hurtigt, ikke også? Sådan her, og så om bag ørerne. Sådan der. Så dit hår bag i, ikke? Den kan du også godt lave, men det er den du mest faktisk bruger det til. Men det her tilfælde, der bruger det til at sætte dit hår op som en højrestik. Og så er der den der på. Og den anden ting vi skal bruge, det er en klemme der er rød dårlig. Sådan en her, den er gået sådan lidt for den der, hvis du kan se den. Ja, og her kommer Rasmus så. Hvor er jeg tager? Nå, lad os komme i gang. Det er vi. Værsgo. Du starter med at skrave alt hår sammen, du overhovedet kan få bag. Alt håret. Det er kort langt hår, kan nok ikke komme med op, men det kunne være rigtig godt, hvis du kunne komme med. Fordi det er bare godt, hvis det kan. Ja, og imens Rasmus, er du, jeg siger lige noget mens, ikke også Rasmus? Mens Rasmus, er det okay? Imens Rasmus han sætter mit hår op, så vil jeg sige, at bagefter viser jeg lige, hvordan man kan sætte pandehåret op. Sådan. Mange måder man lige kan sætte på. Og så sætter Rasmus lige med spændet, når det er. Så kan det være, at vi måske lige viser nogle, eller det gør vi i den næste video, vi laver. Der er Rasmus nok med, hvis han ville. Der viser vi nogle produkter. Hårprodukter, cremeprodukter, parfume og sådan noget, du kan bruge. Vil du være færdig, Rasmus? Ja, så skal man bare lige. Og lad være med at stille det spørgsmål, om vi er søskende. Ja, det er vi. Når du har sat dit spænde i, så er det vigtigt, at du hiver op, så det er stramt. Meget vigtigt. Når du har gjort det, så strammer du den ved, at du deler dit hår op i 2 dele, der er i hestehængen, og river lidt forsigtigt. Sådan der. Og så, så har man en side her, så vi kan se. Lidt sideagtigt, ikke også? Det er faktisk de her, der sidder i elastikkerne, de der spændingsknogen, de faktisk skader håret. Okay, skal jeg så vise den? Ja. Godt, nu skal du sætte pandehåret op, så tager du sådan lige din hånd, og stikker noget i, så tager du den, og drejer. Du gider ikke dreje den hele vejen, fordi det gider du bare ikke. Og så sætter du lidt spændende i. Nu sidder den ikke så godt, så den så meget så den er allerede ud. Men sådan skal du i hvert fald gøre det. Og du kan også bare lave den der. Og så resten bag ørerne. Det var den video for i dag. Og ellers så vil jeg gerne lige sige, at det her, hvis I bare tager en flaske med noget vand i, og så kan I spule lidt i, når jeg har lavet hestehængsten, hvis vi den skal blive lidt våd i det. Okay. Det var den video for. Det her, hej hej! Nej, kommenter.